Nu skal jeg vise jer, hvordan man uploader billeder og video til Google Drive. Jeg tapper på mit Google Drive-ikon, og hvis jeg ikke er logget ind, så logger jeg ind med min Syddjurs-skole-mail. Tapper på næste, og så skriver jeg min adgangskode, min Unilogin adgangskode. Tapper på næste igen, og nu er jeg logget ind i Google Drive. Nederst i højre hjørne kan man se et lille plus. Tapper på den. Hvis det er første gang, du skal uploade billeder og video til din Google Drive, skal du lige give Google Drive lov til at se din fotorulle først. Tapper på upload. Tapper på billeder og video. Finder de billeder, som jeg synes er interessant at gemme. Jeg har 3 billeder af en elefant, som jeg gerne vil uploade. Tapper på upload. Så kan man se, at uploaden går stille og roligt. Og til slut vil man se, at der er uploadet 3 filer.